Nu bliver I optaget på film, kære børn. Så er det om at vise jer. Er I klar? Ja. I skal nå helt tilbage. Det er en stafet. I må ikke snyde. I må ikke starte på forhånd, vel? Ikke starte på forhånd. Det trækker en omgang fra jo. Okay? Okay. Vi går over til pigerne. Vi går over til pigerne. Sådan. Sådan. Hvis I vil til Hollywood, så er det nu. Okay. Hey, det vil jeg have. Jeg vil have den video. Du kan bede om den. Okay, må jeg gerne bede om videoen? Måske. Sådan. Husk, I skal være helt over. I skal være helt tilbage. Du tager helt vandfadet der, var Josefine? Og herovre ved drengene kan vi tydeligt se, det er dokumenteret, at det vælter med vand. De vader i vand, drengene. Men ellers godt. Et typisk drengested. Okay. Godt. Okay. Det ser faktisk ret lige ud. Det ser faktisk ret lige ud. Der er en lille forskel. Det ser faktisk ret lige ud. Det ser meget lige ud. Det er meget tæt på, det er. Meget tæt på. Jeg tror, at drengene de klarer det rigtig godt. Nej, du er 41. Godt. Og det var Williams lillebror, der står der. Du skal ikke drikke det, vel? Sådan. Ja. En strafomgang. Træk en strafomgang fra så. Okay. Pigerne, de har også lavet en her. Sådan. Sådan, ja. Nu begynder det at blive sjovt. Nu er vi også snart ved at være der. Ja, bedst med bare til en anden gang. Ja. Du fotograferer jer. Nu kan du tale babysnak. Så kommer der ud til din mor på intranet. Må jeg høre? Her er en, der gerne vil tale babysnak. Må vi høre? Nu vil du pludselig ikke. Nu vil hun pludselig ikke bare.
Vi har næsten ikke mere vand tilbage. Nej, men vi er også snart ved det. Vi er snart ved at være det. Der er kun en minut tilbage. Niels, jeg har ikke den der skoleside hen. Niels, jeg kunne have fyldt mere i. Nej, jeg har ikke. Ja.